Ja, det er mig en meget stor glæde at byde alle rigtig hjerteligt velkommen til Hjerting Metalskole. Velkommen til denne højtidelighed i forbindelse med afslutningen af de nye svendes uddannelse. Det skal være mit håb, at vi får et par hyggelige timer sammen. Og inden jeg giver ordet til brancheudvalgets formand Henrik Siegstad, så skal jeg lige sige et par bemærkninger omkring programmet. Efter velkomsten så vil der blive talt af brancheudvalgets formand, og han vil slutte sin tale af med at udlevere beviserne til de nye svende. Derefter vil der være gaveoverrækkelse ved Paul Kurdahl fra DGA, og så vil Jakob Rosing overrække nogle gaver fra Kalmarsatsfonden. Derefter vil det blive talt af Erhvervsuddannelsesrådets formand, Torben L. Petersen, og efter ham vil der blive talt af landsstyreformand Jonathan Morsfeldt. Og så vil der blive lejlighed til at kigge lidt nærmere på, hvad der står på bordet. Derefter vil ordet være frit, og hvis der er nogen, der ønsker at sige noget under det punkt på dagsordenen, er man meget velkommen til det, og jeg vil også henstille, at jeg lige får meddelt på forhånd, hvem der ønsker at sige noget. Og så regner vi med at kunne slutte den officielle del af arrangementet af senest kl. 16, hvorefter der vil være mulighed for at bevæge sig lidt rundt i huset og kigge på de forskellige lokaliteter, hvis nogen måtte have lyst til det. Velkommen alle sammen. Linjafemmi, aitsersimoista vaasa umen isumik, sikituakusinaaikit. Svinningertut nakkatarneranni, eftiusinissatsinnut tikittuaratsi. Neriutigisavara nallarut innerimmarlussunni, alianaarsaaratiikumarputa. Der er jo brancheudvalget, der er jo Henrik Siegstad oqaasqartinnagu, uanipingertnissa oqaatigilaasavara. Disse brancheudvalget sivlittaasua oqaasqarerpit taava tunissutinik akuaneqassaaq tunisneqassaaq taava inniarsimanermut tornerstaasit akuaneqassapput aama Henrik Siegstad taava namattumakigorna erhvervsuddannelsenik sivlittaasoq oqaasqassaaq tamattumalukigorna landsstyret sivlittaasoq Jonathan Morsfeldt oqaasaqassalluni tamattumukigorna sutorneqassaaq neqqiyummi akkuapiarasersimasut kikuissat sammineqassaaneqassapput tamattumulukigorna kikkulluuni oqaasaqarsinnaapput tassalu nakkataarutaasumik aamma atuarfiuksialik sivlittaasoq oqaasaqassaaq sapingisamik Liuttorsiorner sisamat nannaarna sisamat missaanik naammasserersmaniassaa taavutavatuukigorna piumasut atuarfimmi angalaarsinnaapput takornerniarti. Ja, og hermed giver jeg ordet til brancheudvalgets formand Henrik Siegstad. Bør mødt godt, de kan spørge på hende om det. De kan spørge på hende om det. Først vil jeg lige takke for mødt vores velkomst, som også må gælde mig. Husk du ikke godt, uannet, nu er så semineret om mig, at vi ikke bliver sådan så, og at der er sådan noget, Linjarnormen inertut istuaqulluit. Isianili ingertaqtatsinnaga isumaliorpunga igumat qialaartariartuut. Tassa maali isersimahut artalipassuit nalungilaat saaminerenermi ilinniartornert utiuni unnoruut sinnersuit isimalor
tässä tämä tuli mä itse aseli pesoi se minä on mutta ngerlik ila kota kaput siwa minnik ise endes tämä ikut ukiut munno mä tämä siunga siut tuona mi se sommo vikniarsi mä nyt mahtangi kelo apput ise neli ukiut ingatana eli Keratin näitä kalvaatuna idaksu, emoksia possimafut. Keratin näitä kalvaatuna imesukkaisi kirjoissimu, että keratin näitä linjaatsit kiinsta, bisa ja kalossimastuni. Tämä ettumistu, soksunnossu, nussiut, ilmasiut, tässä nyt noisesi foomi. Insinööri, jolla mä sinni, siis minun että kussimu, linjaatsit nommi, että ööset tungeet linjaatsit niistä, joka just säisyy. Tänne on mut, ukion ei tussomni, tulisi makaa. Täällä on ukiot 14 nivissääri, tässä niitä nuotressimi. Innan sitten teko sinä rossima vaan. Tässä summum linjaasi masuk, peräisin on ääni linjaasi masuk. Ponna sain nyt näkö miuk, amma sinä nöön jältä kun naasin näsuri. Tässä imäkkämi tämän sijoituslu, tässä niitä on noin stressi sijoituslu. Tässä summum linjaatut, mä linjaasi masuk. Äsken ei ole nähtävä, koska nämä linjaatut rikkaavat. Idänsä, mä kysymme linjaasimme rohtik, amma koska nämä sisämät linjaatut rikkaavat, tässä linjaana idänikut, kyöpänä pyyhtikin sinä rohpäin. Tässä tämä tuonga vetti saa, keräsit, se on linjaatut. Endikin nousui linjaa aumantik tämän mahtiakat sisällä. Tässä on tämän mahtia, missä iso keräsit, tässä on ollut linjaa semmoinen missä iso sieltä, tunnevikat kastuu, messäkkut linjaa on apasuun raksimaa. Tässä pitäisi saavutin eli 진양이 진니 아침에 가다시면 담아오미 이스마같이 이슈에 나서면 말다 이냐치 진어 가이나만 많이 알고기로 푸삭 사실은 나닝아니 민노생이 척 대체로 다음에 아사 진양나니 이냐치 진어 바사 진양나니 fagudvalget fik nok til at være godt. Tässä imapo. Tässä summamik linjaasi mä nyt. Tässä ingi toppesuit. Akkuna rapsia mä godt. Tää välu, takkua. Kerätinunani pissutsit. Kerätinunani suliaset. Tunnulia kutakaluit. Juman rapsia mä godt. Tässä lu takkua tunnia vikaluit. Linjaasi sitä. Ingastan jaan rapsia mä kuni. Tämä tuli messäkkut, kuka se kanam ni. Tapangit tomjengila, melun asopasangit tomjengila. Una upati seksu. Kerätinä ni linjaati siinä usumik kuadutut, imakut. Tässä kerätit nään tungun. Tässä do imaetu ja maapasuuni kuut, kerätinä tungen awal wakut. Iheni ima pasuismu astununa ningani amma agorana arsinautik. Tämä tuli usumikut, upalma sai nyuda saut. Aktasimaput, ifauli idani muivali ningani astununa nunani agorana arsinautik takua linjaati sinai. Tässä Mas se kuitenkin jatsi noit.
Gracias, ingat na after. Sa umila ng mimani, ingat na after. Ino ba natin? Ino ito ni gituin nat. Suliran ni kong inat. Kisiyan nili. Asing ito pa suit. Suliran si mawat. Kasi nilo. Suliran si inat. Pingmok si mawak. At wap fiuk. Ilinyak fiuk. Substitut akong mani. Kasi ultama tumik. Sigus tomik. Utsawinya pagka. Substitut asing ituk. Ikiusiman ng ano. Tawa lo ama. Ilinyak tutan. Ilinyak namin. Sulit namin ni. Tagpuka nga lang. Ayong ngit tumik. Sige so ako siya mati. Tawa lo tasuma. Tasuma siut tu. Jeg har også uddannelsesrådet. Der er vel Astafia. Pastunat. Galasito. Politikeri. Utsavini apakka. Der er muy tisomik. Tokadasyo mada. Man galasman sevimlilerin bilini yaptı Mastu. Der er vel Pastunat er tit i skolet. Ama utsavini apakka. Tässä tukinnahtamik ikiopassamme tiut. Ili niut tiut amalu ili niartit suminitsuunnit tässä isariartinaranak tiut tässä onnangissuinahtamik ikiopassamme tiut. Amalu Latin tawin keluarma. Ilinyafiuk isoktai ilinyafiuk ilinyatit isoi utsaviyuma okka abangeri somik. Tassami ilissi taamak sulisimangi keluarsi ussumikut tagu hinnasagut inerasilat atuafiuk inerasi sitai tagu hinnasagut ussumikut pingorsinnagin keluarmana. Jeg er meget glad for, at jeg i dag som formand for brancheudvalget for jern og metal kan få ordet for at lykønske de nye håndværkere. Inden jeg går videre med mine lykønskninger, vil jeg synes, at det vil være på sin plads at kaste et blik tilbage. Som mange ved, begyndte man at uddanne grønlandske håndværkere inden for jern- og metalområdet for over 100 år siden. Og mange af de stedværende har været håndværkere i 3-4 generationer. Dengang var antallet af de håndværkere ikke store, men antallet steg i takt med den grønlandske udvikling. De første mange år skete uddannelserne i Danmark, men udviklingen i Grønland gjorde, at flere og flere håndværkere måtte uddannes i Grønland. Efter 2. verdenskrig, det vil sige 1946, kom ingeniør Jørgen Mathisen til Holsteinsborg for at stå for den teoretiske undervisning inden for håndværkeruddannelsen. Han udførte et stort stykke arbejde og kunne efter 14 år se sine resultater, da den første grønlandske uddannede håndværker fik et svendebrev, der kunne godkendes i Danmark. Før den tid måtte mange grønlandske håndværkere supplere deres uddannelse i Danmark, hvor man kunne forlange helt op til 4 års ekstra læretid igen, selvom de også havde stået der i 4 år, for at få det omtalte svendebrev. Den grønlandske håndværker ville ikke stå tilbage i forhold til sine danske kollegaer. Netop dette forhold og de stærke følelser, der er knyttet til dette afsnit af håndværkeruddannelsen i Grønland, har været ledetråden i opbygningen af de erhvervsfaglige grunduddannelser inden for jern- og metalområdet.
Alle implicerede i opbygningen af de erhvervsfaglige grunduddannelser har været enige om, at den uddannelse, der skulle laves, ikke måtte stå tilbage eller være ringere end uddannelsen i Danmark. Der blev dannet et fagudvalg inden for hver fagkategori, der skulle uddanne i, og disse udvalg fremkom med de krav, som det grønlandske samfund stillede. Og jeg vil benytte denne lejlighed til at slå fast, at håndværkeruddannelsen inden for jern- og metalområdet i Grønland er tilpasset de grønlandske forhold, men på sådan en måde, at de faglige lærlinge udvalgt i Danmark har kunnet godkende dem værende på højde med tilsvarende danske uddannelser. De uddannelsesbeviser, vi uddeler i dag, har påtegningen godkendt af de faglige lærlinge udvalgt i Danmark. For at få de erhvervsfaglige grunduddannelser inden for jern og metal i Grønland op at stå, har det ikke været en enkelt person eller enkelte personers arbejde. Det har været et samarbejde ud over alle grænser. Det har været et samarbejde mellem erhvervslivet i Grønland og jern- og metalskolen i Gortorp. Derfor vil jeg allerførst takke praktikstederne for den gode modtagelse, jern- og metalskolens praktikanter har fået, og for det store arbejde, som de også har udført før den tid. Dernæst vil jeg takke Erhvervsuddannelsesrådet med det sekretariat, de danske og de grønlandske politikere, for at vi her i Grønland har kunnet etablere den håndværkeruddannelse til gavn for det grønlandske samfund. Vi håber på et tillidsfuldt samarbejde fremover. Jeg vil også takke de danske tekniske skoler, som har været fantastisk hjælpsomme med hensyn til at stille undervisningsmateriale til rådighed og til at udlåne os folk fra skolerne, når vi har hjælpebehov. Jeg vil uden at nævne navne takke skolens lærere og ledelse for det store arbejde, de har lagt i uddannelserne. Uden jer kunne vi ikke have nået dagen i dag. Uden jer kunne vi ikke have haft de 3 næste hold på vej. Til sidst vil jeg takke alle andre, som har måttet lægge ryg til forud og under uddannelsens forløb. Tässä ويفيشك أنا خيالوا غجت لأن وصلنا كنت تجيتنا يا غلطة tässä كوشيما وود وسمي كل نفتك بشوافوني أخذت إلى نعم من ديكي إلى نعم يشوفوا ما يشوفوا وسمي كل وسمي ما نفتو Det går sæt ud. Jeg ser som om ikke linjer som er hørt. Der er man kan sige hørt i nok bygd. Det går sæt ud. Er man ud i små pungan. Wow, de sitter. Du er simpelthen ikke ud. De siger ikke i simpelthen ikke pungan. Ang ayok kasi. At ang ngut si. Ilapot ta si. Ikke ngut si. Suhtivisi, tässä mä tuon mukaan näin, tässä ei ole niin noa, keräsit nunet ämmät ommi, tuskuusi maappo. Tässä on tämän näbätti sigelu, tämän ei tunne vigelu, pitkä kun jappesi. Sieni tämä on nuo sigelu, tämä on tuskuusi maappo sigelu. أما جمال يوم وقف الساعة تلك كل قطعة يقصني بس نوع فقرة نيك نمينا يسي بس بتبيشي علينا تساوى صي بتبين واسيني تونس بين السكري يجيني لي سيوني سمي والنصوين
biyun raw put aman wani tu amma put put isian ni nriu sanga ni gasto kasi siuni shami inga saywa kasi Tesselu amma uqati hinnawa massekku inatlut uqati hinnawa si ilinarnitini inatlusi isiannili tatqaamassaarsi siunissami ullu tamartuinnaasa amma iliniartitariarsagassi Tesselu taamaayilluma illuaqquniarpassi taavalu utuqqaat إلى وقاشة مشتك وتشوا إلى تنونا لا يوني شاعي بشواتي Jeg kunne takke mange andre instanser og personer, men jeg synes, at vi er kommet til, at vi er kommet på at lykønske de nye håndværkere. Jeg synes, vi kan være stolte over de frugter, som Jern- og Metalskolen bærer i dag. Jeg tror ikke, at vi er de eneste, der er stolte i dag. Jeg tror, at jeres forældre, jeres søskende, jeres familier, jeres venner, jeres arbejdspladser, ja, hele det grønlandske samfund er stolte af jer. Selvom jeg er glad, og selvom jeg er stolt, kan jeg ikke slutte uden at sige et par alvorlige ord. Vi ved, og I ved, at I skal begynde at arbejde ude på arbejdsmarkedet eller til noget andet fra 1. januar. Og det, I træffer derude, er ikke altid godt. Det kan også godt være, at det er noget, der ikke er så godt. I kan forvente medgang og modgang. Men jeg vil håbe, at I aldrig nogensinde vil tage modet fremover. Og jeg vil slutte denne tale med at sige, som gamle grønlændere har sagt til mig og til mange andre, I er Grønlands fremtid og håb. Tillykke med uddannelsen. Tawalu masakut ilinyan mummi والله شاهدت أكواد الشبكة tawalu يوشانا ilinyaksima huk ilinyaksuk tagaan mangartasuk kisianili tamanna bitinnagu isimalliorpunga muqaatigilaattallugu ullumikut usparnarsaatit sassuttigu taamaallat tunniusinnaavagut tassa arstallit sineriammi suligamik taavalu aama ilai aatsal uqernaamut inertussaaktik tassalu jeg er blevet anmodet om at uddele beviserne, og jeg vil gerne sige, at det bliver 26 uddannelsesbeviser, som skal udleveres i dag, og resten af de færdige uddannede håndværkere er i de andre byer på kysten. Og nogle af dem bliver først færdigt til juni måned 1981. Så ser du Bent Hansen, man kan opstille her,
Ulrik Witsche. Mads Løvstrøm. Andreas Møller. Jens Jørgen Petersen. Ole Petersen. Peter Simsen. Jens Olsen Svendsen. Tässä tämä masakut ponnassamik tunisakka tässä på skibsmontører. Dem der har fået uddelt uddannelsesbeviserne er skibsmontører. Nu kommer vi til skibsbyggere. Af Mads Larsen. Søren Mølgaard. Simon Olsen. Der var du automekaniker rent. Ulf Davidsen. Og Thor Frederiksen. Christian Corneliusen. Paulus Lukasen. Karl Emil Magnussen. Martin Olsen. Arthur Rasmussen. Lars Pavia Steffensen. Mit der var Lars Pavia Steffensen. Louis Thomasen. Der var jo elektromekaniker Flemming Folkmar Andersen. Karl Ingemann. Kasper Christiansen.
Petrosen. Der går altså ned til ud. Maskinarbejder i der simpelthen Ugo Put. Og derudover er følgende maskinarbejder, der er blevet færdig. Vidar Bertelsen, Abel Jeremiasen, Peter Jeremiasen, Hermann Christiansen, Peter Lybert, Peter Nielsen, Mathias Schmidt, der var jo flymekaniker ret. Masakut initiang dasami December nanani initiang isat kisiyani januar 31 i 31 Michael Ezekielsen, Per Lynge Hansen, Sivert Olsen. Der var jo juni min i Nordsjøsakut, Elektrik Ret, Immanuel Fly, Palle Jeremiasen, Lars Christiansen, Sivert Larsen, og Duat Manikul Slæk, Ole Jens Møller, Bent Petersen, Peter Petersen, Christoffer Petrosen. Jeg vil så gerne give ordet til Poul Kurdal, der taler for DGA-trækken. Ja, det er jo rart at se så mange nye svende, der snart kommer i omdrejninger. Så jeg vil gerne på den grønlandske arbejdsklubbereningens vegne ønske jer tillykke med dagen. Vi skulle jo gerne kunne give jer en gave hver alle sammen. Det kan vi desværre ikke. Så vi har prøvet at lave en lille form for lodtrækning i en pose. Og der har vi fundet frem til maskinarbejder Peter Nielsen. Han skulle vist ikke være til stede i dag, men vi vil tilsende ham gaven. Og så har vi skiftmontør Andreas Møller. Så har vi en flymekaniker, Michael Ezekielsen. Den tilsender vi også. Så har vi en automekaniker, Paulus Lukasen. Og en elektromekaniker, Karl Ingemann. Så har vi en skiftfører, Amasa Larsen. Og vi håber så, at jeres uddannelse vil blive til gavn for det grønlandske samfund. Tak. Ja, så vil Jakob Rosing på Kavasat Fondens vegne sige noget. Værsgo, Jakob. Inu yakli madam inu stop da se ke kunnu iso ka man khilaf tuit da se ke misal fondsmine kun iso dit kunnu rasamda. Jeg vil nævne navne på de elever, som jeg ønsker skal komme herop. Det vil have en gave fra Davidsson Fond. Lars Perrier Steffensen, Ludvig Thomasen, Miki Andreas Møller, der var du Mille Hansen.
tinggal terkak. Di sini yang dalam tinggal tapi Yesus susah. Tahu iking uji punya susah. Kutumi kutu. Tujuh terakhirnya apa sih? Kayak misal konsumnya ini. Ini sinut. Ini kumina tu sih mana sih? Kisah lu sulit fisik ni. Apa yang tu sih mana sih? Suci lu. Siapa sih lu? Kisah apa sih? Ayung itu waktu kita mana? Aku tak kamu waktu sih. Kisah lu main kacau sos semesta macam. Sekolah ni menjadi wasit. Atau waktu tu. Kecil orang suka sih. Ukiu nak panggil tu ni. Og dygtighed er vigtigt, men lige så vigtigt flittig og kammeratskab til lærerkammerater og arbejdskammerater. I dag vil jeg overrække en gave til jer, som står her for flest præmier og godt kammeratskab her på skolen. Jeg ønsker jer alt godt fremover. Til jer alle, som er her på skolen og skolehjemmet. Tak for det forløbende år. Altså, det flest præmier, Lars Bager Stiftelsen, han er ikke på stiget. Hvis du sagde nu, at der er så mand med uting i lang, Lars Bager, det siger han, Louis Thomasen, Arthur Mick, godt kammeratskab, hvis jeg så. Skibsmontør Miki Andreas Møller, prispræmier. Der var du så skibsmontørning af Nick på kammeratskab Willy Hansen. Lars og Bishop, jeg har så besagt. Ja, mens vi er ved gaveoverrækkelse, så har Gert Willumsen fra Tele Godthåb bedt om at få ordet. Værsgo. Ja, som tredje julemand her i dag har jeg også bedt om at få ordet. Vi har inden for televæsen med glæde set frem til denne dag. Vi synes, det er en lidt bemærkelsesværdig dag, også for os. Nu ligger det jo sådan, at Jern- og Metalskolen og Grønlands Televæsen er specielt nært knyttet til hinanden. Vi føler faktisk, at vi er en lille del af denne skole her. Og vi har nu i lyst som i nød fået 5 dejlige unge mennesker ud af det i dag. Og foruden en tak til skolen for det gode samarbejde, så vil jeg gerne bede de 4 elektronikmekanikere, komme herop for at få overrakt deres særlige gave. Det drejer sig om Flemming Folkmar Andersen, Kasper Christiansen, Nikolaj Petrusen og Karl Ingemann nok en gang. Efter det, så vil jeg gerne give ordet til Erhvervsuddannelsesrådets formand, Torben Hede Petersen. Jeg vil gerne som formand for Erhvervsuddannelsesrådet have lov til at sige tak for invitationen til at komme her og deltage i afslutningsfesten for det første hold uddannede svinde på Jern- og Metalskolen. Jeg vil gerne først og fremmest ønske hjerteligt tillykke til jer, der nu har nået et resultat og har fået afsluttet jeres uddannelse. Jeg vil også gerne ønske skolen, den tidligere og nuværende forstander, skolens lærerstab og det grønlandske samfund tillykke med det gode resultat. Jeg har kun haft fornøjelsen med at være formand for Erhvervsuddannelsesrådet fra den 1. maj sidste år
og om godt 14 dage ophører jeg med dette værv, når erhvervsuddannelsen overgår til Grønlands hjemmestyre. Selv i den korte tid, jeg har haft fornøjelsen af at være formand, er der sket en fantastisk udvikling inden for erhvervsuddannelsen, og jeg har under mit tidligere arbejde også været inde i løsningen af de problemer, som har knyttet sig til erhvervsuddannelsen, og herunder også til den uddannelse, der allerede var påbegyndt her på Hjerner Metalskole. Af de problemer, man kan nævne, er der for eksempel problemerne om at få fundet frem til en nogenlunde rimelig løsning på rekrutteringen af de nødvendige lærerkræfter, og at skabe rimelige muligheder for eleverne under uddannelse og for deres muligheder for at videreuddanne sig. Det er kun 5 år siden, at man som en anden far og mor begyndte at tænke på at sætte jer, der sidder der, i verden. I 1975 startede nemlig planlægningen omkring opbygningen af Hjerner Metalskolen og planlægningen omkring uddannelsestilrettelæggelsen. Den 8. august 1977 blev Hjerner Metalskolen indviet, og samtidig startede I, som nu er færdig med uddannelsen. Man kan ikke sige, at de problemer, der har været omkring uddannelsen, nu er endelig løst, men en række er dog. Og lad mig som et af problemerne nævne spørgsmålet om rekrutteringen af en velkvalificeret lærerstab. Der var lange og trange forhandlinger for at skaffe rimelige ansættelsesvilkår for lærerne. Det problem er nu løst ved en aftale mellem ministeriet og tjenestemændenes centralorganisation. Jeg er ikke helt sikker på, at de lærere, der sidder her, finder, at aftalen er tilfredsstillende, men vi har nu fået et ansættelsesgrundlag. Dette problem og udviklingen i øvrigt har medført, at man under jeres uddannelse i vidt omfang har måttet benytte sig af dansksprogede lærere, som for dels vedkommende kun har været her på kortere udlånsordninger fra danske tekniske skoler. Det er dog lykkedes, og jeg føler trang til at sige tak både til lærerne og til de tekniske skoler for den store velvilje, man har vist for at få tingene til at fungere. Mens dette har fundet sted, har vi imidlertid i stille og fredeligt fået opbygget en velkvalificeret grønlandsk lærerstab. Det er til stor fordel for skolen og for eleverne, og naturligvis for en selvstændig grønlandsk uddannelse og for den stabilitet, der skal være omkring uddannelser som jeres. Ved denne lejlighed skal jeg ikke rive op i den gamle diskussion om fordele og ulemper ved henholdsvis mesterlærer og EFG-system. Jeg skal kun nøjes med at konstatere, at etableringen af de erhvervsfaglige grunduddannelser herunder uddannelsen her på skolen var en nødvendighed. Det forholdt sig således, at mesterlæreren ikke kunne dække behov for lærepladser. Der blev så skabt et erhvervsfagligt grunduddannelsessystem, der, som det tidligere har sagt i dag, fuldt ud er på højde med det danske system. Og jeg vil da sige, på 2 punkter indeholder den grønlandske uddannelse fordele og fremskridt sammenlignet med det danske, nemlig gennem systemet med faste praktikpladser og med løn i basisår. Lad mig understrege, at vi gennem de faciliteter og med den undervisning, der er her på skolen, der har der været gode muligheder for at give jer en solid og grundig uddannelse. Og det der er også gennem den opbygning af det system, I har været igennem, blevet suppleret af, at I har haft mulighed for at erhverve et faktisk og praktisk kendskab til forholdene på de konkrete arbejdspladser. Jeg siger tak til de arbejdsgivere, private som offentlige, der har vist en positiv interesse for at få EFG-systemet til at fungere. I, der sidder der, er nu som tidligere sagt færdig med en uddannelse inden for hvert jeres fag. En uddannelse, som kan bruges her i Grønland, en uddannelse, der også giver erhvervskompetence i Danmark, og en uddannelse, som giver fornødent grundlag for eventuelle videreuddannelser.
Jeg er ingen tvivl om, at det med den udvikling, der sker her i det grønlandske samfund vil være en rig anvendelsesmulighed for jer inden for de forskellige områder. Jeg siger ikke, at det bliver nemt for jer at leve op til de krav, som bliver stillet til jer rundt omkring på arbejdspladserne, og jeg mener langt fra, at I får alting for jer på et sølvfald, men jeg håber, at I vil udnytte de chancer og de muligheder, som I med det bevis, I har fået overleveret i dag nu, har fået. Og jeg nogle gange ønsker jer rigtig hjertelig tillykke med det. Erhvervsuddannelsesrådet i Stivuddannet og Rejseuddanelsesrådet. Sivklammek, Erhvervsuddannelsesrådet i Sivudannelsesrådet om mig. I linje 5 i Svindik, Sivsted, i linje 5 i nærmest i Simasuk. Der kan godt til Randani, der kan gerne sende fra Kusaidara, hvor jeg skulle sige rundt fra. I linje 5 til nærmest i Flue, angst og Simasuk, og man ikke så vi klart kuakker. I linje 5 i Sivsted, og du fuldt forstander jo Simasuk, men selv fuldt forstander jo så. I linje 5 i linje 8 til Sivsted. Kan der altid så indløbere til et, angst og slåsmænderandik, vi klart kuakker. Erhvervsuddannelsesrådet i Sion af mig, altså ret af det, der er så som man ret. Nu er der så indland, ikke man til at stå, hvis I fyrer som er bare. Udsluttet 14 til Nidars Louis, rænger jo på dag. Der er så nattusauga, i nu til sagsøgeren i samme, i den hjerte til nat. Den minder som nådes og raptusenet, Sion er raptusauga. Der er så nærmest, vi kan du after. Der er så når man er dærlig, i nu til sagsøgeren i samme, i den hjerte til nat, i Luani. Du binder en naktomik, sukkasumik, i når jeg får en rapport. Akkelæsnani, sulininni, Sion når du kun er stigende for Sion. Jeg er nok også unik i nu til sagsøgeren i samme, i den hjerte til nat. Der var ikke mange i den måde, så vi der er nogle i den hjerte til nat. Ingen fanden særligt, hun er substitut. Après så en omni, at hun bliver til mig også med mange. Så vi så ret stemmig i den hjerte til sagsøgeren omni, i den hjerte til omni. Der er godt udsvigt, at du har omni særligt flue. Men i den hjerte til minut, der er for sin rapporterne særligt flue, så der er der så med der. Altså, det er jo det simet, rænger jo på, at der er en flukadon af minik, når sin hjerterne ret er sikkert jo. I den hjerte til sindig, vil der sige til en hjerte, der er sikkert sig. 1975 så er min hjerte med i den hjerte, men i den hjerte til Nisse, après så der om Nisse, vil der savs jo også der er klart til en rapport. 1977 akkusiv opfinding af Joannik, så er min hjerte om mig. I den hjerte, at der er til en rapport, der var det mange operative i Sivsted, Sivsted sagde du svingninger og pludselig i den hjerte, så er der nok bare sig. I den hjerte, så er der nok der Sivsted, der har regnet, men det siger man ikke. Men nu er der nok der Sivsted, der man ikke så vidt, så det er udkommet mod, at de under også vandet. Og jeg nok der Sivsted, at der er ret. Det er selv for at synes, at restauranten i den hjerte til Sivsted, hvis der sin hjerte mod, at der er grund. Civilisomik er jo ikke udoptimist, ligesom at sige en hjerte rassimer i den hjerte til nært optimik, at der findes 1980 af en hjerte. Er jo nok også ud, da man nært med sækken har en rassimer. Jeg lader sig med lærte minister af fjerde tjenestemand i operative fjerde, det er centralt organisationen, at grundlæggende i operative stramligt på. I den hjerte til sommerhen er jo som har til så det meget nærmere når du er nok det. Det siger ikke det var fat. Det siger ikke at der findes til noget mod nogle af disse mit af musik så der er så meget. Jeg er nok også jo det der du er i når jeg kommer når du er arme. Hvis det er så var i den hjerte i sin alene. I den hjerte til så rationelt at du bare ikke nok du vil at der er også med ret. After det så ikke så ikke Danmark er med teknisk muligt, at det bliver så dybt, men det er så godt.
Iluatitinaqartarsimaorli massakkut uyassutaqoolulluga misigisimavunga taakkuttamakkunun ilinniartittisunut aammaluk tanmaakkimi tekniskuulimut ingersanniakkat ingertasinnaalissaannut ikiuukmanerminnik angisuumik takutittisarsimanarallu массаккуллу оқарсинаагунарпуга калааллиник пигиннааккуарпуник илинниартитсусақалерсимасо таманнулуми илинниарфиук илинниартут аторфини тисарнис нериллу алаингерусумик ингертаниссаанут илуартаассаа местерин аамал EFD-ми илинниартоқарнеруп питсаақут аи ajokutalu пиллуит оқаллиттуарсималер утерлигинианги оқатигинарусуппарали EFD ақутигалу илинниартитнеруп пилерсиннеқарнера писариақаркуилерсимасо местерини илинниартитинерми ингиссат илинниарумасулит писариақартитинер наақорторлугу наамассиннисиннаалунаарсимаппут EFD-мик илинниартитинер пилерсиннеқарсимасо таммаартимисут итсаатигиллуиннарпо марсугаттатсигулли сиуариарнивиттут оқаатигинеқарсинаасуник аиминнеқутиник пилерситсивиусималлуни тассалу практикернеру налаани ааққиссуусинер аққутигалугу аалингерсимасуник имиссақартитсивиулерсималлуни илинниарнеруллу киуини сиуллерни тасапаасис орни анингаасерсиақартитсивиулерсималлуни ерсеқиссаартара аторториссааруситигут илинниартитиниккут атуарфиммимат питсаатуартумик теққиссаартумитту илинниарфиссақартиннеқарсимагассик илинниартитааnissi ааққиссуунеқарнаратигут аама илиссиннут писсарсиаратиннеқарсималлуни сулливинни сулисарсиманерси аққутигалугу вивиусуник паасақарниссассиннут периарфиссиннеқарсималлусин намминерсоқилут писортақарпиннилу сулиситсисут EFD-вик илинниартитнеруп вивиусуммортиннеқарнерами паасинниннэрмик соқутииннэрмиллу такутитсисимасут утталигаакка соорусиусинерусукку оқаатигинеқараарсоқ уллумик тамассииммиккут фаагиссинни илинниаарарлуси инерсимагусик илинниаккамик калаалликнулаанни аторсинаасумик ааммалу илинниаккамик таннааккума аторсинаасумик кисалу илинниаккамик илинниартанниссамут вивиусиннаасумик Pulautiinilaa ineriartornernu ullumikkut angusaasimasut ungavигалуик калааллулаанни иннуттааратигин ассилиингитсуни аторписсақартиннеқассақисуси кисиан оқангилага илиссиннит иумасаринеқартартуссат нааммассиниарниссаат аёрнаатсуинааюмаартор аама исумақангилага султамаас аёрнангитсумик ангусарумаараси аёрнақутеқангитсумик Teriutigaarali periarfissit massakkut pissarsiarasimasasi atortuarumaarasi aammalu suli pilluangaaratsi Så vil jeg gerne give ordet til landsstyreformand Jonathan Moskved. Siullamik maaninartut tamaasa qamangappisumik pittuaquniarpakka kalaassunaamiu tamaasinnarsugit taamoqartaaqorpo tasnaalakkarsugisut aammalunatssaartut sinnarlugit Jeg vil til at begynde med at ønske den nye Svende hjertelig tillykke i den præstation, I har. I har været villige til i dag fra landstingets og landsstyrets vegne, og dermed også fra hele befolkningens vegne. Der er virkelig besøgt til stå. I nu kunne et råd, man laver opdået. Nu er den nære sæt, der er ud. I minut, der siger, at fod er med en minut. Ubøn og fod er med, at siger sæt dammet. Hvis kæret i nu er en minut, i minut, i gjørnjerne er nu, der man er syv til sammen. Er med du der med, der må sætte, syv til selv, bare 9 til nu, at det er der sammen der. Den slags resultater, som vi har været vinde i dag, til. Det betyder, at vi i Grønland og hele den grønlandske befolkning har fået endnu en ekstra portion af selvtillid og troen på sig selv
og vores evner til at kunne skabe et sundt samfund blandt os. وكيف بسوني كذا سلونا للدنيا عنك كذا سلونا المشخص للدنيا عنك تمن إما قبلنا وجدتني كان نوجد سلوني سكين عنا قصنا زبط كيسين أنا أنا صوت نام كتبنا قصنا يلو يسمعنا قطب ما لي لا يوقف بسيك إنه يقاسي شريش تسلو للدنيا سما شد لمن يوقاسي أتوصل قرقاسي نسنا شد السامة ده كلنا نام توفي ساعات أن بابا يهات لأننا صور وأتوصل نيت وكذا قد نمس تامش في الأنيشوم كذا قد صمت I mange år har jo vist en kendsgerning, at de uddannede unge mennesker i blandt os, som har opnået en eller anden uddannelse, det er dem, der kan præstere, ikke at det er et godt stykke arbejde imellem os, men det er også folk, som vi kan tale med, vi kan forstå hinanden, og når vi kan forklare dem, hvilke ting, der er i vejen, hvilke ting, vi arbejder med. Jeg må slutte på sok, وبنا ساعة أو كذا سلنا مني نمنا من الدنيا نرس إذا سلنا قصوصي أقول سقف فيوسنا ماذا ينتسني بالوقت هذا السنة ولا ميرا ولا تمن ديس وبنا ساعة في سنسي يمينا أدين بكيون هي بيابين سل også tegn på, at en målsætning, som vi arbejder med, er rigtigt, at uddannelserne i bred forstand må ske i Grønland, og de resultater, vi har opnået her, håber jeg, og det er sikker på, at det vil blive glæde for befolkningen heroppe. Nu har jeg så græddet af net, nemlig som noget så ret besat, men i linjen er, at det er så flere besat, at det er så sådan, at jeg kan så, med nogle rapporter, vi overtager erhvervsuddannelsen fra 1. januar 1981, og ingen skal tvivle at være klar over, at det er meget tungt ansvar, vi har her påtaget os. Man kan sige henne, så der skulle man sige, at det er sådan, at det er unæren i rapport. Det er sådan, at der er nok på, at vi skulle sige, at det er men ansvaret tyder ikke os, men vi glæder os til at arbejde sammen med jer her i erhvervsuddannelsen. Jamen, du mener, at der stod innan, som er inde i du sat, Lars Emil Johansen, mand med Danmark, i midten af sin egen tog. I mikut kan nu i som er vanga, du mikut. Men og du gerne sende, og ret som i landet i mærkene, i nu flok på sagerpunktene. Lars Emil Johansen, som skal være den, der tager sig af vores uddannelsen, hans administrativt og politisk i den gamle tid, har bedt mig om at læse nogle linjer, som han har formuleret på grønlandsk. Han er i Danmark i øjeblikket. Nu er det sådan noget, der spænding at sætte fjerne i. Det var sådan lidt til det. Nu lader sig ud i den næste år, som er ud. Der er meget i det se. Og så vil den næste sinde, nærmest sinde, du se, at det er jo særligt, når vi så ud til se. Nu er det endnu minut, når jeg går ud noget, som jeg har sættet andre andre. Det vil se, der svører der selv, du se. Så de fik det se sinde, så de får mig se sinde, de selv se. Der er jo flere med at se, det var så, jeg har set se. Da man siger, at rammerskud er ret til en jeres sandning, at protestere i sin masud, så de synes, at retten er stemning, så jeg står med det. Det er selv Amma, der er det rigtigt. Det er mikkud, og så ved jeg ret som år, der er som i mit Amma, og giver en række til et spørg, som en episode, der er en lekadage, som bliver så var. Lars Emil Johansen ønsker den nye svende hjertelig tillykke med dagen og resultaterne under uddannelsen, og ønsker dem, at de, når de vil tilbage til dagligdagen, vil arbejde med at samarbejde med det samfund, det kommer til at virke blandt os. Når det ser ud, men så det ud, at sige et ud, det er den hjertet ud, at sige et ud, men vi giver os simpelthen stammes på tilvæg af ikke. Der er det godt, som man skal stå af, men jeg skal sige svar, som er så. Der er det godt, så er jo et år, der er jo et år, så der er sikkert, det er en bisharan, den er ikke kommer op. Jeg vil til slut sige hjerteligt tak til alle lærerne og alle dem, der har været med til at skabe disse første resultater
hjertelig tak, og håber på, at det gode arbejde, vi har haft med staten, ikke slutter her, men også vil være en god begyndelse til næste etape af udviklingen inden for erhvervsuddannelsen. Amma, inni kus, inni hjertelig flok på at se, jeg må sige, at tårnerne er gerne opgræse, amma, de må til se. I selv var med, nu er jeg synes, der masser, så var det lidt flok på sæt, for at komme med det, jeg er sandt til lykke med jeres resultater, hvad jeg har opnået, som jeg også tilføje. Det vil også ønske jeres familier og venner og bekendte hjertelig tillykke. Ja, tillykke også det grønlandske samfund som helhed. Vi er nu kommet til det punkt i programmet, hvor ordet skal være frit, og vi meget snart skal have noget at spise af det, der står på bordet. Men inden vi går i gang med det, så vil jeg godt benytte lejligheden til på skolens vegne og sige hjerteligt tillykke til de nye svende. Og jeg vil også gerne give jer et par ord med på vejen. Med den uddannelse, som I nu har afsluttet, så ligger der et meget stort ansvar på jeres skuldre. I skal nu ud og virke i samfundet og vise erhvervslivet, at den uddannelse, I har fået, er en uddannelse, der gør jer i stand til, både fagligt og alment menneskeligt, at være med til at løse de opgaver, der ligger forud med hensyn til udvikling af det grønlandske erhvervsliv. Der er hårdt brug for jer, og der er masser af opgaver, som venter på at blive løst. Det skal være mit håb, at I må blive i stand til at bevare modet, når I kommer ud til de barske realiteter, der eksisterer i samfundet i dag. I vil løbe ind i masser af problemer og nederlag. I vil opleve situationer, der kan være meget svære at bære i den øjeblikkelige situation. Bare det at finde jer en bolig og dermed en ordentlig social standard for at leve op til kravene, der bliver stillet til jer, det vil I opdage under tiden, vil blive meget svært. Men I må aldrig give op. I må huske på, at I trods alt har fået en uddannelse, og dermed et fundament at bygge på, som massevis af jeres kammerater aldrig har fået. Selvom nogle af jer måske ikke lige nu kan få det job, som man gerne ville have, og som man kunne ønske sig, måske på grund af, at der ingen bolig er, så kan I roligt uddanne jer videre. For I har jo den kolossale fordel, at uanset næsten, hvad I måtte tage af uddannelse og videreuddannelse, så vil der være masser af brug for jer i det grønlandske samfund i mange år fremover. Til erhvervslivets repræsentanter vil jeg også gerne sige, at det skal være skolens håb, at vi vil tage godt imod de nye svende, og at I vil arbejde for at give dem gode arbejdsvilkår. Vi mennesker er vel nok tilbøjelige til at tale om og bebrejde hinanden det, som vi måske ikke nåede i dag, frem for at tale om det, vi sammen kan udrette i fremtiden. Jeg vil også håbe, at myndighederne virkelig vil være opmærksomme på de unges problemer i den kommende tid, specielt med hensyn til boliger. Vi kan ikke bære i samfundet, at vi nu begynder virkelig at få en kvalificeret arbejdskraft, som måske ikke vil kunne modtage arbejde, blandt andet på grund af, at der ikke er nogen steder at bo. Det er ved at være et alvorligt problem, som må og skal løses, og det skal gøres hurtigt og effektivt, hvis ikke noget skal gå i stykker af det, vi er ved at bygge op. Jeg vil gerne slutte min tale med at sige tak til alle, der har bidraget til, at vi på Hjernemetalskolen i dag er i stand til at aflevere disse nye svende til samfundet. Det vil altså både de mestre, der har åbnet deres virksomheder for praktikanterne, så uddannelsen har kunnet gennemføres i et godt samarbejde, forståelse, praktikant, skole og virksomhed imellem.
Det være sig vores myndigheder, der energisk har arbejdet for at give os de bedst mulige økonomiske rammer og vilkår at gennemføre uddannelsen under. Det være sig personale her på skolen, som meget dynamisk og meget utrætteligt på alle områder har gjort et virkelig seriøst og godt stykke arbejde for at få tingene til at lykkes. Det vil jeg gerne sige tak for til alle, og jeg vil slutte med endnu en gang at ønske vores nye svende rigtig hjertelig tillykke. Kaya sonnoy. Mesela kutikkustuunniissu uqaasqarsinnaakut uqaasqarpanginnaanili periartussa atoruppaa inniarpik sinniarlugu sivinninngortut pittuarniarlugit siulissaatuerqaallugu uqaasqarpiilaarusussugit ilinniarnersi maannakkut naammasisarsi aqutialugu akilussaaffimmik angisuumik siulaqarpusit innuttaaqasinginni sulilissaasi inuutissarsiornermiluk kakussavaarsi ilinniagarisimassassi iluaqutialuit suliaasatigut nalinginnaasumit inuttut siulissali kalaattunaani inuutissarsiulitigut inariartornermi naammasiniaasanut suleqataatusit teqataalissagassi assortuaq atorpissaqartinneqarpusit suliassarpassuit sulisussaminnik utarqiinnarput neriutigissavara innuttaaqatigiinni ullumi inuunarmi ajornartorsiulinik naapittigaangassit neriunneq saviussoqarnertu pigiinnartarumaarasi ajornartorsiuterpassuimmi aaqinniagassat naapittarumaarpasik aamalu ilaannikkut ajornartuuittarumaarpusit ilaannikku naapitaqartarumaarpusit qaangerneq ajornartutut visigisinnaasassinnik iissaqarniarnissarsimik teqqaaginnarsinnaavarput inuoqatigiinni ilissisima nissinnut taamatut ilissinut viugasarisanik naammasinninniarnissassinnut atatillugu ilaatigut visigisarumaarpuse qanoq ajornartorsiornartigisinnaannerani taamaakaluartorti nikallungisaannerniarumaarpusit ajornartors siuteqaaluartillugu tusimi teqqaamasa saannerniassavarsit pittaalluinnartumik ilinniaaqarsimagassit taamaalillusilu ingertaqqinnissassinnut tunnavissaqartuarlusit ikinguserpassuassit pissiarsiarisimangisaani suliffik imalul atorpik peruttaraluarsi pisinnaagikkussiuk immaqa inissaqanginneq serputigalugu taamaakaluartuq ilinniaqqillusit ingertaqqilluannertarniarasik taamaaliorsinnaagusimik ilissinnummi iluaqutaasussoq angisooq uanikkoq sugulluunniik ilinniaqqillusit ingertagaluarussik iunissami ukiorpassuarnik atorpissaqartinneqartuar ormaarassik inuutissarsiulni assiingituni sinniisunut uqarusuppunga sivinninngorlaat ilassilluarniarasiik aammalu pittiasunik sulippissaqartinnissaat isumaginniarasiuk uagu innuik imaaqqajaasarpugut ullumi immaqa anguneqanginnitsoorsimasoq pillugu avoqqaarlerniaruittarluta massa taamaaliornata idiuqatigiginnarniassattuta aqagu naammasisinnaasagut qaluqatigisutigalugit aamaneriutigaara inuuluttut inissaqarniarnerminni ajornartorsiutaak isortanik pimoorussamik malugisimaniarneqarnissaat innuttaaqatiginnimik naamaginnerneqarsinnaagilaq ilinniarluarsimasut suulussarillikkat suliffissarsisinnaassangippata inissaqanginneq teqqutaallunik ajornartorsiutamanna ilungersuartoruussuo piaartumik aaqinniarneqartariaqartoq uqaatsikkan akkiserusuppakka qutsavigalugit svinninngorlaat svinninngorsinnaalerssillugit savimilerinermik ilinniarpimmut ikiuttarsimasut tamaasa tassalumistarit sullilimminnik qaartikkersarsimasut taamaalillumik suleqatigiinnikkut qaartikkertuk ilinniarpiuk sullipiullu akornanni paaseqatigiinneqarluni ilinniarneq naammasinneqarsinnaasersimammat tassalu aammat pisortarisagut
илинниартитинеруп наамнасинеқарнерани аюнгиннерпааник амигаасассақарти тиларсимасут кисалу аами илинниарфиуп илуани иммиккоорсуни ассиингитсуни сулисут илунгарсортутик асусуеқалутиллу сутлиссуарс суартарсиманерани тамарлуиннааса қутсавигаау I skrev i invitationen, vi sendte ud til det arrangement her, at der vil blive et beskedent arrangement. Og det har vi da så også forsøgt på at lave, og vi har bedt vores køkkenchef om at fremskaffe lidt pindemader. Men alting vokser nu om dagen, og det er pindemaderne altså også. Men alligevel så skal man nu værsgo og række til det, der står på bordene. Og når vi så får os forsynet, så vil ordet være frit, og hvis nogen ønsker at sige noget, så er der altså mulighed for det. Så skal man bare lige meddele det til mig. Værsgo. ualit ingertalissaani tikissimavarbut sutornissa suluasat anertortuunkaluarput taspinnimaani taasakkat aamu kiutakkulinsuuliaru angisortuamuam pinnimaa angisormuussu taavutassa nerineqaraaruna taavut kissussuunni uqaasaqarsinnaarput uqaasaqarmasuttu taavutkuarnu uqaanertassa uqaasaqarniarput Ja.